Watts Gallery and Village. Jeg er inde i den lokale kirke, som Watts' kone, Mary Watts, har tegnet og været med til at fuldføre i slutningen af 1800-tallet. Det er helt aldeles fantastisk vidunderligt. Det her værk. Jeg elsker det. Meget spirituelt, men alligevel også helt nede på jorden på en eller anden måde. Fantastisk. Små detaljer. Keltiske mønstre i halvdelen af det. Man skal læne sig pænt meget tilbage for at se det hele her. Og fordi det er ligesom, den er rund, den her kirke. Og læner mig helt bagover, så kan man se op i toppen. Nu har vi snart været helt vejen rundt. Fantastisk. Ja. Jeg tror, vi stopper lige her.